Hallo, jeg vil sammen, så ligger jeg lige her og slapper af. Jeg venter egentlig bare på min far, han kommer hjem. Og jeg glæder mig helt vildt til, far han kommer hjem. Og prøv lige at se, jeg har en hel sofa på lang. Uff. Og nu sker det, min far kommer hjem. Prøv lige at se, hvor glad jeg bliver for, at min far han kommer hjem. Jeg elsker, at far han kommer hjem. Jeg bliver bare så glad. Jeg er den gladeste buff. Ja, prøv lige at se alle sammen, at far kommer hjem. Det er bare dejligt, når faren kommer hjem. Jeg elsker det. Jeg savner ham så meget. Og så er jeg lige ude og gå en aftentur sammen med mor. Det var fint, ja. Det var lidt koldt her til aften, men ja, vi skal jo ud og tisse og prutte og læse lidt avis, så... Ja, så bliver jeg egentlig bare godnat herfra, og så håber jeg alle sammen har haft en god dag. Uff, hej hej.